Jeg vil fortælle lidt om projektet De regulære polyeder. Som jeg har tegnet herovre, så kan man se, at jeg har 5 regulære polyeder. Regulære polyeder, de består af, de har lige lange sider, de har lige store vinkler, og de har lige store flader i hver. Det vil sige, at de består altså også af regulære polygoner. Hvis man tegner f.eks. en regulær trekant op, så ved vi, at vinkelsummen i trekanten er 180, det vil sige, at alle vinklerne er 60 grader. For at det skal kunne danne en figur, der må vinklerne her ikke danne 360 grader. Og det vil jeg altså gøre, hvis jeg sætter 6 trekanter op her. Fordi 6 gange 60, det er 360. Så derfor kan man lave trekanter, polyeder af trekanter fra både 3 trekanter, 4 trekanter og 5 trekanter. Det er lidt det samme med hexaederne. Det består af 3 firkanter. Fordi hvis man sætter en fjerde på, så bliver det også lige 360 grader. Og femkanten, den består, kan man lave også med 3, før at der vil være et lille mellemrum. Det var en meget gerne femkant. Men før der vil være et lille mellemrum, hvor der ikke kan sættes endnu en femkant på. Det er altså de regulære polyeder. I projektet, der skifter man også fra at gå fra de regulære polyeder til at gå over til polygoner. Ja. Polygonerne i de regulære polyeder, det er altså kvadratet, den regulære trekant og den regulære femkant. Wow. Ja. For i projektet, der skulle vi også finde vinklerne i disse polygoner, mener jeg. Så hvis man tager trekanten, vi skulle bruge noget andet matematik end bare finde en formel. Så hvis vi tager trekanten og deler op i 3 trekanter, så ved vi, at inde i midten, der er 360 grader. Hvis man deler det 360 op i 3, så får man 120 grader. Det vil altså sige, at vi ved, at én vinkel her er 120. Hvis vi skal bruge en formel, som vi kender som f.eks. Pythagoras, så kan man dele trekanten op i 2 trekanter, hvor det så er en ret vinkel. Der skal vi altså dele det her resultat af 2 for at få 60 grader. Så nu kender vi den der vinkel, og vi kender sådan også den her side, fordi vi kan selv bestemme, hvor store sider i den her er. Bare det samme. Så hvis vi nu sætter dem til 1, så kan vi sætte den her til at være 0,5. Derefter kan du sige, bruge sinus fra vinkel, den vi kender. Så hvis du siger sinus til 60 grader, så er det lige med modstående katete, som er vores højde, som vi ikke kender. Så er det ikke højden, det er den vi kender, som er 0,5. Divideret med hypotenusen, som vi ikke kender. Der kan du altså så finde ud af hypotenusen. Når du kender hypotenusen, så kan du altså bruge cosinus til at finde den her, hvor du siger sinus til x, fordi vi kender den, er lige med den kendte hypotenuse. Nej, ikke den kendte hypotenuse, men den kendte 0,5, fordi den kender vi, og det er ikke sinus, det var cosinus, som jeg sagde. Den kendte 0,5 delt med hypotenusen, som vi også kender. Og der kan du altså finde vinklen her, denne her vinkel. Og så kan du gange den med 2 for at få den næste. Og derfor kan man finde alle vinklerne i polygonen. Så nu har jeg fundet vinklerne ved brug af Pythagoras sætninger. Så nu kan jeg altså finde, så hvis jeg nu skulle prøve at finde vinklerne ved brug af sinus relationerne til en vilkårlig trekant, så behøver jeg ikke at dele trekanten i så mange, altså dele den, ja, i så mange dele. Der kan jeg bare nøjes med at gøre det samme, som jeg gjorde sidste gang. Det vil altså sige, deler trekanten i 3. Så ved jeg altså igen, at det her er 120 grader, fordi det regnede jeg ved sidste gang. Men så ved jeg også, at trekanten den er lige vinklet nu. Så derfor skal jeg bare sige 180 minus 120 minus 2x er lige med 0. Der kan jeg så isolere x og finde ud af, at x er lige med 30. Fordi jeg kan se, at mellem 20 og 80, der er der 60. Og hvis jeg deler 60 i 2, så giver det 30. Så derfor ved jeg, at den her vinkel den er 30. Og den nu her, hvor jeg har de her to vinkler, så kan jeg igen bestemme siderne til at være 1.
Derfor kan jeg bruge sinusrelationerne, som hedder sinus til a og delt med a er lige ved sinus til b delt med b. Man kan også sætte c på til sidst, men det behøver jeg ikke i denne sammenhæng. Så kan jeg herved sige, at siden jeg har kender vinklen, de to vinkler, så kan jeg plotte vinklerne ind. Hvis jeg nu kalder det her a, så hedder den der a, og hvis jeg b, så hedder den der b, og den der hedder c, og c. Så derfor kan jeg sige sinus til a, det er sinus til 30, delt med a, som jeg ikke kender. Men nej, jeg skal have c på her. Jeg sætter lige c i stedet for her. Fordi jeg kender hypotenusen, og det vil jeg gerne bruge. Sinus til 30 delt med a, som jeg gerne vil finde ud af, er det samme som sinus til 120, som er c, delt med 1, som jeg kender. Og derved har jeg en ligning med 1 ubekendt, og der kan jeg altså finde ud af, hvad a er. Jeg har udregningen af på min computer, og det skal jeg bruge lommeregner til at udregne, fordi det kan man ikke i hovedet. Så herved har jeg også bevist det med de regulære polygoner, sinusrelationerne. Jeg vil klart foretrække at bruge det med sinusrelationerne, fordi det går meget hurtigere. Man behøver ikke inddele trekanten i tre og sådan dele den flere gange, hvor man så skal finde ud af det. Efter du har gjort alt det her, egentlig fundet ud af... Nej, vel, det er meget. Så derfor vil jeg hellere bruge sinusrelationerne end det her. Det her er bare lidt nemmere at forstå, vil jeg sige. Fordi hvis man ikke lige er helt styr på sinusrelationerne, så vil det her være mere to go. Der er sådan flere små skridt, hvis det er. Som jeg vil sige. Så ja, det var ellers, hvad jeg havde kunne nå at fortælle om polyeder, de regulære polyeder projektet. Så